gå i krig. Udover det, så kan vi også snakke om de der chemtrails. Vi kan snakke. Lad os gøre det. Jo, nu vil jeg. Har I nogensinde set de her? Skal jeg lige se, om der er nogen herude også? Nej, der må være nogen, der står i nærheden og koger noget, ikke? Det må der være. Men chemtrails, det er jo faktisk, vi burde jo faktisk tage til København på søndag og demonstrere mod chemtrails. Det er jeg stadigvæk fortalt, hvad det er. Nej. Nå okay, chemtrails, I ved godt, at fly flyver så hvid stribe bagefter. Og det er jo regeringen og de højere magter og Illuminati og så videre, som bevidst spreder kemikalier ud, simpelthen for at skræmme os og skabe frygt i befolkningen og på den måde styre os. Og det er noget værre noget, så derfor vil jeg gerne opfordre dig til at tage demonstrationen på søndag København mod chemtrails. Men altså indtil da, og indtil der virkelig bliver gjort noget, der kan vi jo lige komme med et lille fif. Fordi man kan faktisk godt ødelægge sådan noget, så de forsvinder fra himlen. De får sådan helt klar blå himmel. Og det er jo, altså når man kigger ud, så er himlen faktisk helt klar blå. Og jeg tror, det er fordi, der må være nogen i nærheden, der er i gang med det her lille fif. Ja. Og Fifi går sådan set, det er egentlig ganske enkelt. Ned i Netto, Føtex, hvor man nu lige har lyst. Rema, Fakta, Kiwi, ABC. Det lyder ikke. Det er lidt til Josefine. Ja. Det er en ganske udmærket. Ja, lige præcis. Der kan man det er ikke altid, de lige mange skumhus. Nej, de har ikke nok skumhus. Nej, men der kan man så anbefale lige at tage i brugsen, der har de gerne lidt flere skumhus. Der har de så egentlig en pakke med. Ja. Ikke fordi man har brug for flere pakker, men de har en pakke mere. Men der er i hvert fald lige dernede, så lige købe en ganske almindelig eddike. Og det er sådan set nok bare åben for eddike. Lige gerne lige have den op i en beholder, der lige har lidt større åben. Bare udenfor med den. Fordi det her, det eddiken gør, det er, at når den fordamper i sig, så går den op for de her kemikalier i stykker. Og så fjerner de her chemtrails. Og det giver en klar blå himmel, og det giver også en sundere luft for os. Eddike er jo sundt i luften. Ja, lige præcis. Men der er nogle gange, hvor de chemtrails, de godt kan blive så voldsomt, så at eddiken bare står og fordamper sig selv, ikke er helt nok. Ja. Og der kan man speede processen lidt op. Kanalisere den, kan man også kalde det for. Simpelthen ved at koge. Ja. Når det koger. Det er bare ved at koge. Ved at koge det. Og så tager man gryden, mens det koger, og så stiller man bare lige udenfor. Bare lige udenfor. Fordi når det koger, så fordamper det lige lidt hurtigere. Så fordamper det bare hurtigt. Ja. Og så får man hurtigt. Får man hurtigt en klar blå himmel. Og bedre luft til at indånde for os alle sammen, så vi ikke bliver syge og bliver bange. Ja. Og bliver fyldt med frygt. Og fuldstændig bliver styret af regeringen og de højere magter og Illuminati. Ja. Så det er sådan set bare et lille fif. Lille fif. Lille virkning. Kæmpestor virkning. Og som sagt, søndag, København, demonstration, chemtrails. 1 for 10, 2 for en 20'er. Tak for det.